Jeg så slet ikke. I dag vil jeg gerne præsentere et produkt for jer, som er til alle jer, der snart skal på BA introtur. Påstandflasken! Reglerne er simple. Du snor flasken, og den som flasken peger på skal gætte, om din påstand er sand. Og alle BA-sprog kan spille med. Sacre bleu! Jeg havde på Nexus 3 gange i den her uge. Ach du lieber, das kannst du eigentlich ikke tro på. Nej. Oui, mon budget. Selvfølgelig kan jeg det. Ich bin auf die Roskilde Festival 15.000. Klaro, jeg kan tage 200 armbøjninger. I do not believe you. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Når påstandflasken drejer, så kan man spille der mange forskellige ting. Shots. Eller man kan spille der damer og penge. Og kun et af spilkompagnie kan du i dag få. Påstandsflasken! Og lad festen begynde!